afhænger af den her video, det er, at vi sidder i en waterboks, og vi skal spænde et spænd. Som I kan se herude, så kommer der vand, sådan en oversvømmelsesting, og så skal man gå op på den højeste bygning, man kan finde, og prøve på at overleve. Jeg ved ikke, om jeg spændte det på min kanal før. Jeg er ikke stød på, hvor jeg har spændt min kanal. Så jeg kommer nok til at spænde mange ting, jeg har spændt foran. Og jeg har spændt et spænd før. Jeg kan ikke huske, om det var det samme eller ender et, der mindede om det. Altså, det var ikke på video, men selv. Det var en, der mindede om det. Ej, hvor er det tavnet. Nå, om det var den rigtige som den her. Så starter vi. Yes. Det er en høj bygning, det der. Jeg håber på, at I har haft en god dag. Jeg håber på, at I vil finde med på min kanal. Og jeg er ikke, hvis I gerne vil se mere Roblox, eller bare generelt gaming. Det meste gaming på min YouTube-kanal, det er jo Roblox og Minecraft. Og hvis I har nogle idéer til spænding, eller måske nogle favoritspænd, som I ønsker at spænde, som I gerne vil have, at jeg kommer måske til at spænde og optage, så man meget gerne skrive det, så kommer jeg nok til at gøre det. Så jeg tror, at kommentarboks, jeg tror, jeg så kommentaren til, kan man hoppe på andre, det kan man godt. Yep. Jeg vil gerne deroppe. Er der ikke nogen, der ikke kan stænde sig i her? Ja, kæmpe dreng. Drenge? Nå. Men hvis I har nogle favoritspænd af nogle sten, så må jeg meget gerne skrive til mig. Og så prøver vi. Nej, så prøver jeg måske at spænde det og optage det, hvis det er sort. Det vil være rigtig sort at prøve. Fordi jeg synes faktisk, at det er lidt svært at finde på Roblox-spin. Hey, han hedder... Nej, jeg gælder på en hund. Han må sidde og holde Sofie med PH. Men hun havde et drengeskin på, så... Men jeg kan godt bruge et nyt. Klap der, krav så. Tak. Det er en kæmpe Roblox-figur. Nå. Jeg blev reddet. Jeg kommer op på hatten. Haha. Det opdører man ikke. Der kan være kæmpe bølge der. Kommer der store og større og større bølger af vand. Det er lige facilis. Så kan jeg også det. Easy peasy. Ja, det er sgu easy. Så nemt. Så starter weekenden, og det er snow i jorden. Sne i verden. Hvad kan man komme op her højst? Nu kan jeg... Døren kommer hurtigt. Jeg ved ikke, om det her er højt nok. Tag lige de 20 år. Så stop på hendes hoved, så over, vi vil garanteret. Okay, der var en, der hoppede ned og døde. Seconds. Nej! Jeg skulle på stående. Hvor dumt kan man være. Jeg har også tænkt på, om I gerne vil have facecam på. Altså til jer, der ikke ved, hvad det betyder, så er man kommer lige ind i bindet af mig. Nej, ja. Man kan se mig oppe i hjørnet, imens jeg spinder. Især på den der subspace, hvor man kunne se mig. Så I må gerne skrive ja eller nej i kommentaren, om I vil have facecam på. For det er noget, jeg har sådan overvejet, om jeg skal, for det har jeg faktisk ikke. Men måske skulle jeg prøve. Det er en vej, om man kunne komme op her. Okay. Ej, for det. Jeg tror også, det var godt spændende at finde med, så hvordan det ser ud af ansigtet, hvis der sker ting. Og det er den samme igen, helt ærligt med. Men vi må gerne skrive ja eller nej i kommentaren, hvis I vil have facecam på. Så det kunne faktisk være ret sjovt for mig at prøve. Easy peasy. Det her, det er nemt. Når man altså ikke bevæger sig. Bare stå hen stille. Jeg har råd til den der folke ting. Så nu kan jeg hoppe højt. Jeg kommer op på de høje ting. Det er smart. Kunne stå den røde, jeg giver den med. Nej, den kunne faktisk sammen. Jeg ved ikke, om den røde, den kunne man hoppe højere med.
Det kan jeg ikke huske. Jeg vil op på det 3. Jeg var på det 3. Så, op på det 3. Åh oh, nej. Jeg vil hvor skal jeg op ind? Der er hejer. Ej, hvor skræmmende. Jeg vidste ikke, at der, jeg vidste ikke, der kunne komme hejer. Kan den da ikke hoppe højere end den der? Nå, det må jeg lige teste, når jeg får rød igen. Men ikke skub mig ned, tak. Jeg bliver sur, hvis jeg skubber mig ned. Ingen hjørning. Den er så også med. Okay, det er en kostummer bare 25. Jamen. Jeg hjælper ikke for os. Hej, så er det jo hjerte. Ui. Jeg må være. Nej, jeg vil ikke derop. Nej. Good job. Tak. Ikke nogen, så han er ikke nogen af os. Så dør ham der. Det går han så ikke. Jo, nu går han. Okay, hop derovre. Ah, så ikke han ikke hop. Nu tror jeg bare, at jeg står her. Jeg håber, jeg har haft en god dag, og I ikke har kedet jer. Okay, jeg er ikke mange af os, jeg har jo været i skolen. Jeg gælder på, at I kom i skolen her. Igen, mange af jer. Så I har vel haft en fin dag. Jeg har haft en god dag. Jeg er stadig ikke med hejer. Nej, nu er det her. Bring. Jeg kommer fast. Jeg kan op på det her tårn. Ja. Hvem kan det være? Kan I efter en der? Nej, det kan jeg ikke, hva'? Nej, det er kun også med fædre, der kan. Du skal ikke skubbe. Hvis du skubber, så skubber jeg også. Du skal ikke skubbe mig ned. Du skal ikke skubbe mig ned. Du skal ikke skubbe mig ned. Du se, nu fandme begge to ad. Flot. Så, du gør det ikke igen, tak. Se, om der ikke sker noget, om vi fandme ned med her hjemme. Det er faktisk en hard hård bygning, det her. Gør den igen. Easy peasy. Jeg ved ikke, om der er nogen, der er død her. Hun tror, det her er spændt ikke anderledes end den. For mindre, de har gjort om, fordi mindre er det andet. Det er ikke anderledes. Nu prøver jeg den her, om den har været på højre og gør med det. Ja, det kan man bare se ikke. Mærkeligt. Den her er min hurtige vand. Bin. Men jeg vil holde med den her, og hopper højere med den her. Okay, forstået. Du skubber ikke. Stop med at skubbe. Stop med at skubbe. Ikke skubbe. Skubber jeg tilbage. Jeg skubber tilbage. Jeg skubber. Den er blevet spændende på. Jeg hedder også en. Jeg ved det godt. Bare ikke huske det. Er der en, der står på sten der? Og hentet. Hun bare står der. Prøv også på at skulle funke ned. Se om vi er derunde. Okay, en anden. Der kan vi jo sætte nyhjulen. Og nyhjulen. Og her kan man arbejde. Nu står bare sten der. Og hvad står der sten der endnu en? Okay. Det er bare py. Nyhjulen. Det her kan man bruge til at hjælpe stærkere, så kan man hoppe op på tingene. Kom så, undskyld. Jeg tror, den bedste er den her. Måske får jeg fred herovre. Det tænkte du at sige på mig. Så er den der, hun har. Find den. Der er den der mor der. Så er den der. Gør så 21. 16. Hvad finder det egentlig den dyreste mand? Det dyreste er nok den her og den her. Den der. Jeg ved ikke, hvad den der gør, men... Så den er den næste dyreste. Ja. Nå, vi er snart færdige. Ja, okay. Næste gang jeg dør. Håber ikke på snart, så sætter vi op. Vulkan. Er den der vulkan større? Skynd dig. No! Du er sådan noget, der stiger. Jeg ved godt, jeg sagde, at videoen så den, når jeg døde.
Men videoen er kun 13 minutter. Måske mindre, for jeg kan ikke den. Så vi venter i til næste rundt. Jeg mener, at hvis jeg døde hurtigere, når jeg angsomme mig, så... Det er spændende. Hvis man vinder og vinder, men så er det... Det er bare ved med, hvad det er. Nu starter vi igen, og det her hovedløs igen. Jeg bruger mig hurtigt i hvert ting. New. Som er først op. Ja. Okay, måske også op. Op på den der. Kan jeg bringe op? Det kan jeg godt. Haha. Jeg har hans første udsigt. Ej, hvem kom først, hva'? Det var mig, der kom først, fordi jeg har den her. Altså, jeg kan pige op, fordi jeg har den her. Stå den. Okay, det er ikke forværet under. Jeg siger det bare for så. Jeg gør ikke forværet. Nå, så kan vi stå her. Og kigge på vand. Og er der vand? Dem derovre. Dør de også? Det gør de faktisk. Wow. Den er bare spawnet ind, de dør bare. Det er lidt mærkeligt. Det er ikke fordi vandet er så højt, det når det op til. Men næste gang jeg dør den her runde, så gjorde jeg, at videoen stopper. Og hvorfor ikke prøve at give mig sammen, fordi så... Men typisk, når man siger det, så dør man det samme. Men når man ikke tænker på det, så er der hjælp til. Der er ikke ret mange høje i her. Oh no. Den her måske. Den er fuldt op. Han snyder. Snyder. Du skal ikke skub. Du skubber ikke. Okay. Fy ja. Hvis du skubber, så... Hvad er det over? Det tror jeg ikke, jeg kan. Men... Nej. Åh, seriøst. Jeg er på sindssyg. Okay, jeg er sidste runde. Jeg mener ikke de der ting, jeg sagde med, at videoen så sidder. Eller sidste video, jeg var. Eller aller sidste runde. Det er jeg helt sikker på. Nej. Hvor gør jeg mine penge på det? Åh nej, hvor er det dumt. Jeg havde lige råd til en enhjørning eller noget andet spændende. Kommer jeg bare til at købe de her dumme skyder. Kan man så gøde hej med den her, eller skyde andre med den? Kan man have pige? Stå denne pige! Du gider ikke stå stille. Det virker ikke på før en gumbo. Jeg skal derovre. Kom her. Afsted. Op, op. Der har jeg. Vi skal dø med. Den der skal jeg dø. Kom så. Tak. Men din. Den her tror jeg er god. Men nu har jeg jo selvfølgelig ikke brugt alle mine penge på de her dumme ting. Men skydehejerne er så helt dumt. Hvad skal man ellers bruge dem til? Kan man bruge dem? Nej, hvad skal man ellers bruge dem til? Jeg forstår ikke. Nej, den er bedre, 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 bedre. Puh, ja. Jeg dør ikke. Jeg kommer bare til at tage den forkerte derfor. Så jeg trykker nummer 2. Men det var tæt på. Og har jeg også stadigvæk så ikke det her. Nej, vi mistede det her. Hvorfor mister vi vores liv og ikke får det tilbage? Mit hus. Det er kun mit hus, okay? Gå ikke på mit hus. Gå ikke på mit hus. Du hedder også Sofie. Lise. Nana. Sofie. Er du så dansker, man? Eller er hun mon dansker, man? Det ved jeg ikke, det hedder meget dansk, det navn. Hvis jeg skulle sige det. Så vandt vi igen. Eller overgivet igen. Ja. Jeg elsker den her. Og de tænder mine spore derop. Jeg tror lige, man skal hjælpe mig derovre. Men så bør man spore ned op i luften. Hey, du har fået hård inde i bil. Du har nok også hård.
Åh, jeg gjorde det igen. Og nu er jeg rød, og jeg er rød til dem der. Er den her, som man kan fjule ned med. Og så er den nemlig just tag med. Og den må jeg hoppe med. Ej, seriøst. Pyha. Kom ind og vise op i aften igen. Hvis det... hvis jeg sidder fast der for evigt, så... ved jeg at dø med det samme. Jamen, han kan hunden deroppe, når han har brugt den her. Den der flyvting. Nap, kan man hoppe derop? Hop. Hey, I skubber. Stop med at skubbe. Det var tageligt. Hop. Kom så. Åh, jeg kan den. Hey, hvorfor døde vi? What? Nå, okay, det passer også fint. Mange tak for, at I så med. Både på nede videoen, og håber på, at I gerne vil se mere fra Roblox, fordi det er faktisk ret så spændende, selvom det er svært for mig at finde på idéer. Og nu starter jeg snart en ny rundt. Fedt. Men, ja, hvis jeg har nogle yndlingsbøger, det er til spændende, så må jeg gerne skrive det i kommentaren. For jeg har så kommentaren til i de her gaming-videoer. Ja, ja. Det kan jeg godt kende det. Nej, seriøst. Ja, så går jeg bare op. Og så dig. Men hvis I kunne lide videoen, så må jeg gerne give den en like. Og hvis I gerne vil se mere, så må du subscribe til min kanal og finde med. Fordi der kommer noget, sådan en gang om ugen kommer der Minecraft. Og en gang om ugen kommer der måske Roblox. Og en gang om ugen kommer der sådan normale snakkevideoer. Normale sådan hygge. Eller ja, hvor, ja. Fra min hverdag, og så kan man kende de videoer, det ved jeg ikke. Men ja, så hvis I lyder spændende, så må jeg meget gerne subscribe til min kanal. Hvis du er ny, og jeg ikke har trykket der før, eller endnu, så vil det gøre mig rigtig glad, fordi ja, det betyder rigtig meget for mig. Og jeg ønsker jer video til det i videoer til jer, og jeg synes det er hyggeligt og sjovt. Så det vil gøre mig rigtig glad, hvis I vil finde med stadig. Men yes, vi ses på fredag, der går det jo selvfølgelig Minecraft, fordi det er hver fredag. Så vi ses der. Og så må I være søde, når I skal ud på en snak pænt. Det er meget vigtigt. Og så håber jeg på, at I fatter på hinanden med en afsnit på munden med, og han spørger, det er også ikke vigtigt. Fordi så kan vi snart få dumme corona væk. Så nu er næsten halvdelen af Danmark gået op igen. Så det er jo, ja, det er ret rart. Nej, men det er stadigvæk vigtigt at gøre det, de tre ting. Og så selvfølgelig også ikke være for mange sammen. Jo, men så være de sammen, som man maks må være, men alligevel. Vi ved godt, hvad jeg mener, men vi ses på fredag. Jeg ønsker jer højt, og jeg er meget glad for, at I støtter mig, og I bakker mig op på andet det, jeg jæver, og I kan lige være jæver, fordi det betyder meget. Men vi ses på fredag. Vi ses. Ha' en rigtig god dag, og fortsæt god dag. Hej hej, jeg ønsker jer de bedste.